God eftermiddag. Velkommen til BBC News. Der er udbrudt krig mellem USA og Japan. USA har kastet en kæmpe stor atombombe, så 60.000 mennesker er døde nede i Japan. Over til en helt anden nyhed. Vi har sendt to journalister og en kameramand til diktatorøen for at interviewe og ja, snakke med diktator Hansen. Hvor er din rosmøg i dag? Kommer lige om lidt. Hvad er det, vi skal i dag? Ja, jeg har lige fået en besked fra manden nede ved shoppen. De skulle komme her lige om et øjeblik. Oj, shit! Og hvad er det? De skulle have nogle hemmelige forhandlinger med Kina. En eller anden grund skulle Kina have haft atomvåben. Og det er fordi, hvis de gør det, så er vi nødt til at kontakte FN. Ja. Okay. Hvis der sker noget, så kan vi løbe der vej. Ja, vis lige, hvad vej løber. Hvis nu finder båndet, ikke? Som de siger, befinder sig her. Hvis vi går ind. Jeg tror, de kommer ind. Deres forhandler. Hvor er det billede af ham? Han er sgu da skidt sjov, han. Man kan smage ham omkring. Det er helt kæft. Hvad sker der her? Shit! Vent på mig! Løb! Jeg er smut. Så I, hvad der skete lige der? Fik vi det? Ja. Lad os tage hjem. Lad os tage tilbage til hotellet. Skal jeg bare slukke nu? Ja, godt. Bare stop, stop. Og hvad laver vi så her i dag? Vi skal interviewe diktatoren. Diktator Hansen, ikke? Jo. Ja. Efter han skød ham mand der, altså han er jo sindssyg. Og vi håber lige i dag, at vi kan få nogle gode optagelser, at han faktisk indrømmer det selv. Så skal vi få ham til at indrømme det. Så kan vi jo vise det her til FN. Så kan de jo tage det op. Se, hvor hårdt deres styrker slår ind mod det. Altså, det er et brud mod menneskerettighederne. Lad os gå over og se på det. Ja. Nu vil jeg snakke om det tid. Du kan sætte dig her og filme. Det er vigtigt, at vi får alle hans udtryk. Okay. Men det er altså klar med overskridt. Kan du se noget med kameraet? Ja. Kan du se? Hvis diktatoren vil have, at vi skal trykke hans hånd eller et eller andet, så han falder i grådet. Det er jeg næsten sikker på, han gør. Okay. Åh nej. De har gevær. De har sgu gevær. Det har han vist ud. Det har han vist ud. Okay. Goddag, herre diktator Hansen. Den store diktator Hansen, må jeg bede. Ja, ja. Altså, i går, du ved, da vi filmede, du holdt tale, var det dig, der skød ham manden? Ham, du ved, ham den mørk, der kom hoppende. Var det dig, der skød ham? Det var ham. Er det ikke direkte racisme, hvis I bare skyder ham? Han prøvede, han så du ikke, han havde våben, hva'? Han havde da ikke noget våben. Du er sgu da blind.
Han havde et franskbrød, men ingen våben. Der var kobben inden i, så du det? Nej, der var ikke noget inde i, jeg er næsten sikker. Det vi fik det serveret. Det knækkede over, da det ramte jorden, altså. Og så derefter så fik vi det serveret på hotellet, mand. Seriøst, de serverede det til os. Så må vi sgu da brække tænderne. Det er sikkert fake, det du har derinde. Måske. Er det ikke et brud på menneskerettighederne? Hvilke menneskerettigheder? Hvad ville FN sige til, at du bare, at I bare skyder ham? Hvad er FN for noget? Nogle svin, der sidder over i Europa og bestemmer? Jamen, dit land er jo en del af det. Altså, det våben der, det er jo købt i England, mand. Det er jo engelsk producent. I er sgu da ligeglade, hvor fanden det er, hvad det er, vi bruger det til. Det tror jeg altså. Så længe altså, de bare sælger det. Nej, det kan man sgu. Det er klart ud. Jeg skal ikke. Hvad er din holdning til din plasfemi? Vi gider ikke svare på det. Kom, der har vi ikke til det her. Jeg er knæer! Det var bare en kælling over. Okay. Ja. I kan da ikke bare sådan... Bare langsomt ud. Kameramand. Vi prøver at smutte. Stop. Kom, nu går vi stille og roligt rundt. Prøver lidt tilbage. Hvis vi kan tage den bagfra. Georgias! Hvorfor? Vi vil bare have nogle gode optagelser. Vi giver op. Vi giver op. Optagelser deres våben. Vi giver op. Læg mig lige geværet dernede. Der er ingen grund til at være så vanlig. Hvorfor ser I os? Vi har jo ikke rigtig gjort noget. Vi er på vej væk. Hvad er en grund det her? Væk med det der! Kom her. Okay, det er slukket. Det er slukket. Ja. Det er slukket. Ja. Det er slukket nu. Og hold det lavt. Hold det lavt. Hør den ud. Det er slukket nu. Det er slukket. Det er slukket. Og løb! Oh shit! Okay, vi snakker os. I har os. Okay. Så er de dumme svin. Nu tror jeg lige, du vil have tusen på mig, hva'? Vi skal nok finde dig. Lad mig ud! Her er det ikke slut! Vi har ikke gjort noget. Hvad laver I så herinde? Vi filmede det jo bare. Det er bare væk rundt. Jamen det var jo jer, der satte os fast. Fordi man ikke går ind og får væk rundt hernede. Ikke også? Hey, hvorfor tager vi ikke bare roligt sådan og snakke med dem der som ganske fornuftige mennesker? Super. Jeg har 10 minutter til at komme, jeg kommer ud. Okay.
Lad dem! Færdig! Kig ned i holdet, de er så langsomme. Nå, I troede lige, at I kunne slippe fra os med de optagelser, hva'? Ja. Jeg må jo bare se, hvad nogle skvatmåder I er her for en nyere tid. Jeg ved godt, man har sådan nogle pålidelige medarbejdere som jer. Jeg hørte det også. Hvor er de henne? De slap væk her, de tater. Slap de væk? Hvem var det, der fandt på, at vi ikke bare skulle skyde dem på stedet? Det skal I ikke svare på. Det var nok dig. Jeg sagde, at du ikke skulle svare på det! Nå. Det skulle du heller ikke have svaret på. Nå. Hvad så? Hvad har I tænkt? Hvad, skal vi prøve at lave en eftersøgning, så vi kan forsøge på dem? Ja. Hå! Hvad er det? Der er en. Den nære her! Stop! Hey, what's up? Hey, what are you doing here? Why are you pointing gun at me, man? Hvad laver du her? Sorry, I don't understand. Please, den engelsk. Engelsk? Hvad snakker jeg om? Shoot him! Prøv at se, hvad vi kan komme ud efter de andre. Det er nok en idé om det job. Kom. Lad os gå og kigge efter de andre. Det er, når man har set for meget i går, eller hørt for meget. Hvis han har løft, skal han bare holde sig af vejen på den normale måde. Få alle muligheder, vi har til at gribe på, eller til at få dem til at sige noget. Hør igang. Hallo, man. Hvad så du i går? Sorry, only speak to English. Hvad så du i går? Sorry, do you have a problem? Hvad så du i går? Den engelsk, please. Hvad så du i går? Den engelsk. Hvad så du i går? I do not think we can cooperate that like this. Hvad så du i går? Engelsk, please. Hvad så du i går? You hit pretty good there. Shit.
Så prøver vi igen. Hvad så du i går? You're big fat mama. Min mor har ikke noget med det her at gøre. I think you do. Hvad så du i går? A nigga got shot. I do not know who it is. Jeg har set for meget.